Velkommen til CSD TV, og velkommen til nedtagsvideoen på den netop overståede kamp mellem Liverpool FC og Chelsea. Kamp, der blev spillet på Anfield, der ender 1-1. 13. spillerunde af Premier League. Og ja, en kamp, der gør, at vi stadigvæk er på tredjepladsen. Desværre 3 point efter nu, med Manchester United på andenpladsen. Og Liverpool forbliver så på deres femteplads 3 point efter os, midlertidigt, inden Arsenal mangler at spille. Det er en kamp, hvor at, vi har 47% boldbesiddelse. Det er to forskellige halvleje, kan man sige. Vi er de første 10-15 minutter, vi presset godt ned, uden at Liverpool egentlig bliver rigtig farlige. Og så sætter vi os lidt på kampen, synes jeg, får den på vores præmisser. Så får de jo scoret på, der ligner en tilfældighed, eller det er i hvert fald lidt uheldigt, det Bakayoko gør, som så gør, at Mohamed Salah sparker en solid ind bagved. Derudover så har vi 11 skud, 3 af dem på mål. Det er ligesom de udvalgte stats, jeg synes, der er at dvæle ved. Jeg synes, at til trods for, at vi ikke har mest boldbesiddelse, så er det faktisk også, der er klart farligst. Jeg føler ikke, at Liverpool reelt truer os. De truer os på Mohamed Salahs skud. Jeg tror, det er første halvleg, der sniger sig forbi stolpen. Ligner Courtois vil have styr på den. Og det er egentlig det, jeg føler, de har i første halvleg. I anden halvleg bliver Daniel Sturridge blokeret af Azpilicueta. Det er vel tæt på at være deres farligste chance. Derudover så har de jo så det mål, de scorer. Jeg synes, vi har flere, der er lige ved at næsten og mega uheldige på hjørnespakker. Jeg ved ikke hvad, jeg synes, det er helt tydeligt, at Liverpools forsvar og defensiv er pivringe, har jeg lyst til at sige. Jeg synes faktisk, det er horribelt, at vi ikke får scoret mere. Men det er jo klart, når vi ikke angriber mere, end vi gør. Lad os bare hoppe ud i det, i forhold til, hvad jeg føler, vi har lært, og hvad vi er blevet klogere omkring. Jeg synes, Danny Drinkwater er et ganske, ganske stabilt køb, faktisk. Det må jeg bare sige. Jeg tror også, jeg er meget mere glad for ham, end jeg vil være for en Ross Barkley. Fordi han kan også defensivt, og jeg synes, han er en god breddespiller. Jeg synes bare, han viser det igen. Jeg havde egentlig lidt forventet det også, at jeg synes, at det viser, at han kan altså sagtens spille med i de her kampe. Derudover synes jeg, det er tydeligt, at Zappa Costas niveau, det svinger alt for meget. Jeg håber, det er bare, fordi han skal vende sig til Premier League. Nogle kampe, så kan han stryge og være forrygende offensiv, og så er der andre kampe som i dag, hvor jeg føler, at ingenting fungerede for ham, desværre. Så ja, som sagt, jeg synes, vi har masser af chancer. Måske ikke 100% chancer. Vi har nogle gode skud fra Hazard. Vi har noget lige ved næsten fra Morata. Vi har noget inde i feltet. Vi har lidt hele tiden, og det er lige ved næsten. Jeg synes bare, at vi mangler lidt skarphed i dag. Vi mangler lidt held. Længere er den egentlig ikke. Og ja, generelt set synes jeg faktisk, at bagud til, at vi står ret solidt igen. Vi kan ikke tage til Anfield og forvente, at de ikke får en eneste chance. Så det, de får i dag, synes jeg faktisk er rigtig positivt. Jeg synes, det er vores fortjeneste, at de ikke kommer til mere. Vi lukker ret godt ned for deres absolut mest formstærke spiller, Mohamed Salah. Han kommer stadig til noget, men det svarer til, at de skal lukke ned for Eden Hazard. Okay, han er måske et niveau over, men stadigvæk princippet er det samme. Du kan ikke lukke ned for sådan en spiller altid. Så jeg synes faktisk, at det er solidt bagud til, jeg synes, det begynder at ligne noget. Det må jeg sige. Og så til sidst, Willian, kampafgørende igen. Det er ikke så tit, jeg har sagt igen, men nu er det i hvert fald, fordi det er 2 kampe i streg, han er kommet ind. Sidste kamp mod Karabakh, han med i alle 4 mål, han scorer 2, og han påtvinger 2 straffespark. I dag, der kommer han ind, og jeg er bedøvende ligeglad med, om det er et indlæg, og ja, det er horribelt målmandsspil af Mignolet. Men han kommer ind, og han gør en forskel og får scoret, så det får jo altid credit i min bog, og det gør jo så også, at jeg føler, at han skal spille mere. Måske allerede i næste kamp, som jo er mod Swansea. Det er en midtugekamp. Vi spiller kl. 20.45, og det er også i Premier League, så det kunne være, at han får lov at spille der. Hvem ved? Nu til videoens debatspørgsmål. Skal vi være tilfreds med det? Jeg sidder sådan med begge dele, kan jeg lidt sige. Jeg er selvfølgelig tilfreds, fordi vi efter 85 minutter er vi bagud 1-0 på udebane, på en svær udebane, en udebane, de har været Liverpool hjemme har været rigtig, rigtig gode. Så ja, selvfølgelig sidder jeg efter 85 minutter, og hvis nogen fortæller, at den bliver lidt okay, så er jeg fint tilfreds. Men jeg sidder stadigvæk sådan og føler faktisk, på trods af, at de har mest boldbesiddelse, det havde vi forventet, så føler jeg faktisk, at vi er det hold, der skaber mest chancemæssigt. Og jeg føler, at planen virker rigtig godt. Der er lige en enkelt eller to smupser med lidt uheld fra Bakayoko og ned i bagkæden, men ellers synes jeg, det ser suverænt ud, og så skal vi bare sparke nogle flere ind. Ja eller nej? Er det et godt resultat for os her? Smid din kommentar ned i kommentarfeltet. Og ellers så ses vi bare til den næste video, optagsvideo mod Swansea. Up the Chelsea!